Kære russer, vi savner dig, selvom vi ikke har mødt dig endnu. Vi ved, at din studiestart ikke blev, som du havde forestillet dig. Men heldigvis har dine tutorer nogle tips til, hvordan du stadig kan have det sjovt. Nana, take it away. Man kan hygge ind og drikke lækker saftevand og slå mig til en dejlig sovepille. Hyg dig med din roomie, om det er kvinde eller mand. Læg et 1000 brikkers puslespil. Du kan gå en tur med munden viklet om dit hoved. I kan have det sjovt, men vær for sig. En forløsning virtuel er faktisk sjovere, end vi troede. Ej, det er gæst, du kommer til at kede dig. Thank you.